Halløj, her er Dace Rano, og velkommen til min verden i Minecraft. Som I kan se, så er jeg tilbage i den originale af min verden, og det er simpelthen fordi Alexander, min store søn, synes, jeg skulle komme tilbage hertil, så derfor fik jeg lavet en ny tidsmaskine, og nu er jeg her. Og det tror jeg ikke, jeg fortryder. Prøv at se, der er Kat her, og der er Jake her. De kunne jo slet ikke leve uden mig i den her verden, jo. Eller det kunne de måske nok, men jeg savnede bare den her verden, og nu er jeg her igen. Prøv at se, jeg er lige i gang med at købe noget kaktus her, for jeg skal bruge noget farve. Kaktus Green skal jeg bruge. Prøv at se her, vi skal nemlig bygge noget af det nye, der er kommet i dag. Der er nemlig kommet det her, nu skal du prøve at se her. Sådan der. Og hvad bliver så det til? Det bliver til et skjold. Hvordan det fungerer dagen er ikke, men jeg kunne godt tænke mig lige at lave et grønt skjold. Så nu kan jeg lige se, om jeg kan sætte det på her. For at lave et grønt skjold, der skal jeg have lavet et banner. Og til det skal jeg bruge noget træ, men det har jeg vist på mig her. Jeg har masser af træ. Jeg bruger nogle pinde. Sådan der. Og så skal jeg selvfølgelig lave et, jeg skal lave banneret ud af grønt uld, og det, det går rigtig godt. Og det er selvfølgelig det, jeg skal bruge det der character screen til, så jeg kan få lavet grønt uld. Se hvor, hvor man sætter det derop. Og det var smart. Se, så har jeg skjold. Været. Så kan man beskytte sig og alt muligt. Så skal man lige vente sig til, at det er med den ene musetast, man bruger sværet, og med den anden musetast, man bruger skjoldet. Det er sådan lidt underligt. Jo. Nu kan man klikke på crafting table. Sådan der. Se, så kan man beskytte sig bag skjoldet. Se. Character screen. Og så skal vi lige have lavet lidt sådan noget grøn uld. Åh nej, det var forkert. Så her. Jo, det går rigtig godt. Man kan godt se, langt siden jeg spiller Minecraft. Og så her. Jeg skal have noget grøn uld selvfølgelig. Uld og farve. Grøn uld. Sådan der. Nu har jeg masser af grøn uld. Og så en pind op under der. Så får jeg et grønt banner. Og så er det noget med, at jeg skal lige have mit skjold ud her. Det går da fint, mand. Prøv at se, der er noget med, at man skal tage skjoldet her og banneret, og så skulle det gerne sådan et grønt skjold. Nu har jeg et grønt skjold, og det kan man så lave med alle mulige forskellige farver. Men jeg vil gerne have mit skjold grønt. Se, vi kan se, om vi kan skifte. Og vi sætter det derinde i. Sådan der. Vi prøver at skifte vinkel, så I kan prøve at se, hvordan det ser ud. Se, grønt skjold, grønt skjold. Så kan man lave alle mulige mønstre selvfølgelig, ligesom man kan med banner og sådan noget. Så vi kan også lave det til Danmarks flag på et tidspunkt. Det er rimelig smart. Jeg har godt tænkt mig at prøve at se, om hvordan det virker. Så hvis jeg lige kan finde et eller andet, jeg kan slå ihjel. Jeg skal lige have min rustning på. Så kan vi prøve at løbe ud og se, om vi kan finde noget at slås med. Hvordan er det nu? Åh, det kunne jeg ikke. Nej, det er rigtigt. Sådan der. Jeg har monteret alle mine armer. Sådan. Af med den røde trøje, og så skal jeg have den på mit armor stand. Når jeg har fået min hat på. Så har vi efterladt det hele i god stil. Hov, det var ikke sådan. Det går bare rigtig godt i dag. Sådan der. Nu skal jeg lige ud. Jeg skal også lige sige hej til alle mine dyr, jo. Sådan der, de er garanteret savnet mig. Hej, små dyr. I har savnet mig. Nej, jeg kan nok savne den her ø her. Prøv at se, hvor skal jeg løbe hen for at prøve at teste det her. Jeg løber ned i den mine, jeg har hernede under, jo. Den, jeg har lukket af. Det var, jeg fandt diamanter engang. Jeg ved ikke, om I kan huske. Det er mega langt, sådan jeg har været hernede. Der må helt klart være nogen. Bortset fra, jeg selvfølgelig har sat... Flot. Nej, bortset fra, jeg selvfølgelig har sat fakler op over det hele hernede, så det er slet ikke sikkert, der er spawnet noget. Nu kigger jeg lige sådan lidt rundt hernede, hvis jeg kan finde rundt. Det er ikke sikkert. Der er rimelig mange gange hernede, ved jeg, så jeg kan nok godt fare vildt. Det har jeg så ikke lige tænkt mig at bruge det her afsnit til i hvert fald. Og se, der er ikke noget hernede, er der det? Det her er vist en, ja, det er en blind vej. Jeg ved, jeg kan komme hele vejen ned under det der Ocean Monument hernede. Det er faktisk lidt sjovt. Og det kunne godt være, at jeg skulle prøve at gøre noget af det på et tidspunkt, fordi der har jeg også lige en aftale med. Så jeg kan høre monster et eller andet sted. Jeg må ikke lige se dem. Nå. Okay, det fik jeg ikke så meget held med. Hvor er det, jeg kommer op henne? Det var her, ikke? Så jeg er allerede ved at fare vildt hernede. Flot. er der noget hernede, eller hvad? Jeg kan sgu ikke engang huske. Er det også bare en blindgyde? Det er også bare en blindgyde. Det gider jeg ikke spille tid på. Se, hvis jeg lige kan finde op igen. Det var her. Så der. Nu løber jeg lige op ovenpå igen,
så har jeg lige en anden mulighed. Der er nemlig også en anden afdeling af den her mini, jeg har spærret af. Den, der er nede under mit hus. Det ved jeg ikke, om I husker, da jeg kom på den her ø til at starte med. Der var der faktisk hul heroppe. Jeg prøver at se, om jeg kan finde det igen. Heroppe midt i, der var der et hul ned til noget mineværk også. Jeg lige prøver at se, om jeg kan finde det. Jeg kan ikke huske, om jeg fik blandet fakler dernede, nemlig. Jeg tror, jeg har blandet fakler. Men jeg kan da prøve at fjerne dem, og så kan jeg se, om jeg kan få noget til at spawne dernede. Jeg vil rigtig gerne prøve det her skjold her. Var der ikke hul der? Nej. Hvor er den? Der var der hul. Prøv at se, jeg har blandet fakler dernede. Der er lyst. Det går nok også lang tid siden, jeg har været hernede. Lige at finde svær frem. Sådan der. Yes. Prøv at se, alt det cobblestone her til højre for mig, det, eller bagved mig, det er ind til mit enchanting rum. Det er faktisk bygget ud i den her mine her. Det er lidt sjovt. Så har jeg lavet sådan en lang gang ned der. Jeg kan ikke engang huske, hvordan det ser ud her. Der er også noget deroppe. Jeg skal ikke engang huske. Der er ikke noget heroppe, vel? Nej. Det er også bare en blindgyde. Der er også en anden sjov ting, faktisk, jeg lige skal prøve at vise på et tidspunkt. Nu kan jeg lige prøve at løbe hernede. Jeg lige kan grave lidt videre hernede. Jeg mener nemlig også, at jeg kunne høre monstre hernede, sidst jeg var hernede. Der var ikke noget. Så der er også noget med, der er kul hernede også et sted. Og så ikke lige her. Og det andet var der kul. Så jeg synes, jeg kunne høre flagermus herinde, nemlig. Det plejer nemlig at betyde, at der er en, der er en hule herinde. Ellers så ville der ikke være flagermus. Sådan der, lige min det her kul her. Kul, det kan man altså bruge. Jeg kan i hvert fald godt bruge det. Jamen, jeg skal lige prøve at lave nogle fakler, så skal jeg prøve at vise, hvad der var, jeg mente. Jeg synes bare, jeg kan høre flagermus et eller andet sted. Jeg ved bare ikke, hvor højt op jeg skal. Og der er ikke noget heroppe. Jeg sidder lige og lytter, om jeg kan høre nogen. Man plejer sådan lige at kunne høre igennem væggen, om der er noget nemlig. Men det var der ikke lige her. Nej, ingenting, mand. Ikke en lyd. Nå, det der cobblestone, det var det, jeg snakkede om, det er ind til mit enchanting rum og mit værelse med, ja, det var her min kiste og alt muligt. Så jeg kan lige prøve at tage de her fakler her, så skal jeg lige prøve at vise noget sjovt. Man har nemlig muligheden for nu, i stedet for skjoldet, at sætte for eksempel fakler ind og fjerne skjoldet. Hvad skal vi tage faklerne her, prøv at se. Så kan man både have en fakkel og en hakke for eksempel, så når man er i gang med at mine her et eller andet sted, lige prøve, ja, bare prøve her for eksempel. Mine, mine, mine. Og så kan man lige plante en fakkel med den anden hånd, mens man mine. Det er nemlig meget smart. I stedet for, at jeg skal før i tiden, der skiftede jeg jo ned i min hotbar dernede, for at få faklerne frem. Det var da ærgerligt, der ikke er nogen. Nu vil lige prøve at slukke nogle af de fakler her. Så kan det være, der spawner et eller andet. Det er der rimelig stor chance for der er ikke rigtig nogen andre steder, der kan spawne her på den her ø. Nemlig, det er kun nede i dem her. Selvom der har været creeper på øen. Men det er ikke så mange af dem. Så nu vil jeg prøve at lytte, hvor der var. Jeg hørte det der flagermus igen hernede. Der er sgu ikke noget her. Det er bare sjovt, jeg kan høre dem en gang imellem, men ikke altid. Og nu kan jeg kan lige prøve at sætte nogle fakler ind der, så kan jeg lige prøve at lave nogle flere. Så kan jeg lige prøve at mine lidt derude, at jeg viste det der princip med, at man har faklerne i den ene hånd, og så hakken i den anden hånd. Det er nemlig smadret smart. Der skulle også være kommet nogle nye pile. Det vil jeg lige prøve at vise på et tidspunkt også. Det er ikke sikkert, at jeg lige får gjort det i det her afsnit her. Og der var der masser af jern her. Lige her min skovl frem. Jeg tror, jeg er ved at være ved udkanten af øen den her vej her. Vi tager det her jern med. Det kan jeg i hvert fald altid bruge. Jeg er også ved at løbe tør for diamanter, jo. Det er lidt skidt. Sådan der. Så jeg, så når man miner hernede her, der begynder at blive mørkt, så kan man bare lige smække en fakkel op med den anden hånd. Det er mega smart. Nå, men det jeg vil forklare, det er, at der er kommet nogle nye pile. Det er sådan, at nu kan man, hvad kan man sige, nu kan man enchant sin pile med, hov, der er sgu en hule hernede. Vi prøver at se, hvad det er. Det er bare sådan en lille en. Nå, det var ikke noget værd. Nå, man kan enchant sin pile med de der potions, man kan lave. Så hvis man nu har laver en potion of harming, for eksempel sådan en, der gør skade, så kan man enchant sin pil med det, og så kan man få den til at gøre skade på det, man rammer. Ekstra skade. Det er mega smart. Og så kan man lave nogle pile, der får alle mulige, altså de monster, man skyder på, hvordan kan man få dem til at lyse op i mørke og gennem væg og sådan noget. Det er mega smart. Jeg synes, jeg kan høre nogle skeletter eller zombier igen. Det er da utroligt. Jeg synes, det er mega smart, det her med miner, prøv at se.
lige når det begynder at blive mørkt, så lige smæk en fakkel op. Det er genialt, mand. Det er rigtig godt. Der skulle også være kommet et eller andet nyt noget nede i The Nether. Det skal jeg lige prøve at tjekke i næste afsnit, tror jeg. Fordi det kunne jeg godt tænke mig at se. Der skulle være et nyt monster nede i The Nether. Det bliver spændende. Nå, jeg kan lige prøve at grave lidt her nedad. Det er da utroligt, at der ikke er en hule eller noget andet. Det er dumt. Nå, nu vil jeg løbe op igen, og så hvis jeg ikke møder noget på vej op, så bliver det sgu i næste episode, at jeg prøver at... jeg skal nok lige lære at bruge det her skjold, ikke? Sådan der. Nej, så bliver det i næste episode, jeg vil lige prøve at lave noget... Jeg kan heller ikke snakke. Så bliver det i næste episode, at jeg vil prøve at gøre noget seriøst ud af, og prøve nogle af de nye ting, der er kommet. Se, jeg graver lidt op af, så jeg kommer op her. Prøv at høre, man kan høre det der. Jeg ved bare ikke, hvor det er henne. Nå, skib med det. Jeg ser, om der er spawnet noget heroppe. Det er der. Der er spawnet skelet her. Så kan man blokere. Sådan der. Så kan man slå den. Blokere og slå den. Sådan. Uden at tage særlig meget skade. Prøv at se, hvor lidt jeg mistede på det. Det er jo mega genialt, mand. Jeg har godt nok lige fået en pil i albuen eller ryggen, eller hvad der er. Det er sgu da fedt. Så jeg kan blive ved med at høre dem. Det er dumt. Jeg kan bare ikke se dem. Nå, der må være nogen sted. Er der mere her? Ingenting. Nå. Prøv at se, om jeg kan finde ud af, hvor det var, jeg kom op henne. Der er heller ikke noget der, vel? Ingenting. Jeg kan høre, det regner i hvert fald på overfladen et eller andet sted. Hvor var det, jeg kom ned henne? Var det her? Det var der. Lige der. Så jeg kan lige grave mig op her. Jeg gider sgu ikke at slutte hernede under jorden i hvert fald. Sådan der. Nu vil jeg ikke ødelægge for meget eller cobblestone. Jeg ved ikke, hvor langt jeg skal ind for at ramme mit enchanting room for eksempel. Eller mit bryggeri er det jo. Der står det andet. Sådan der. Lige ved at være der. Det skal nok lige dække det her hul ordentligt til. Næste gang jeg graver hernede, der vil jeg ved med, at der er spawnet en masse ting. Fordi nu har jeg fjernet nogle fakler, så nu er der mørkt nok til, at det kan spawne hernede. Og det er egentlig også et okay sted at have, hvor det er mørkt, fordi så kan monster netop spawne dernede, i stedet for de spawner heroppe på overfladen. Så vil de vælge at spawne dernede under i stedet for. I lukker ordentligt af her. Oh, det er sgu lidt svært med skjoldet i hånden, sådan der. Så bliver det helt fint igen, så skal græsset bare lige gro til. Jeg vil lige lave en tur hernede på stranden. Ej, jeg savner den her ø, mand. Det er helt vildt. Det var alt, hvad jeg havde at vise for den her gang fra den nye Minecraft-update, den der hedder Combat Update. Der skal nok komme meget mere i næste episode, hvor der vil jeg blandt andet tage på The Nether og nogle af de andre ting, man kan bygge på den nye update her. Tak fordi I gad at kigge med. Jeg håber, I gider at kigge med næste gang, hvor jeg er tilbage i min verden i Minecraft. Gensyn! Hej hej!